Hej alle sammen, velkommen til den her video. I dag så skal vi smage en milkshake, som vi har lavet. Og min er med Oreo, og så jordbær her. Og min er med jordbær, og så er der også Oreo. Og vi skal smage det i dag. Og jeg hedder Annabella, og jeg har en YouTube-kanal, der hedder Bibi Milos. Og Theos kanal hedder Theo Rubens. Theo Rubens. Alle kender mig dumme. Okay, lad os starte med at smage det. Jeg har lige smagt grønne. Jeg starter lige med at smage flødeskummen. Og husk at like og subscribe. Det Bibi Milos og Theo Rubens. Jeg synes, det smager godt. Jeg har kun smagt creme indtil videre. Jeg har smagt milkshake. Okay, lad os smage Oreo. Ej. Jeg kan mærke de der kugler. Nå, det var min jordbær. Hello. Og det var lige min lille søster Elena. Hvad synes du, smager den godt? Ja. Mit yndlings, det er creme med det der dressing. Butter chicken. Butter chicken. Skal jeg slå den her oppe til Milos? Og vi kommer til at lave en video i dag, måske hvor vi... Jeg har et hamster, der hedder Milos, så vi laver en bane, hvor han skal klare den. Og måske har I set nogle af mine videoer, hvor jeg laver også nogle baner. Kan det godt for mig? Og flødeskum. Ja. Og flødeskum. Ej, jeg tager lige noget flødeskum. Jeg vil godt have på. Vent. Upsi dupsi. Okay. Jeg skal have mere. Det er klamt. Dorinis, kom her. Ej, lad mig lige prøve. Nej. Ej. Men, jeg skal prøve det der. Ej, okay, det har jeg ikke. Kan du give mig en serviet? Ja, tak. Okay, man kan godt få det godt. Okay. Jeg prøver det her halvøj. Altså. Ja, det er ikke TikTok. Det skal du sætte på og slutte den op. Vi er næsten færdige. Ej, okay. 300 sekunder, 50 sekunder. Oh my god, Burger King der. Og dem, der følger Bibi Milos, de får 1000 Robux. Nej!